Hej alle sammen. Velkommen til. I dag, folkens, der skal der ske en masse forskellige ting. Jeg tænker faktisk, at vi starter vloggen i dag med et lille impulskøb. Åh nej, hvad har han købt? Til dem, der ikke kan se, hvad det er, der er det GoPros nye Hero 10, som er deres helt nye, som nærmest lige er udkommet. Det er udkommet i den her måned, mener jeg. Det er sådan 2 år gammel eller sådan noget, tror jeg. Så surfede jeg bare lige tilfældigt, og så jeg det, og så tænkte jeg, jeg har sgu okay mange penge på bankkontoen, så tænkte jeg, jo, så skal vi. Ej. Jeg har faktisk længe gerne vil have et GoPro, og jeg har egentlig ikke sådan rigtig haft et ordentligt actionkamera her de seneste, hvad, 1,5-2 år. Fordi først så havde jeg mit GoPro Hero 7, som jeg smed væk i USA, tror jeg. Og så købte jeg et Osmo Action, som jeg også var sindssygt glad for. Men det tabte jeg på ferien til Costa Rica. Jeg tabte den faktisk ned i vandet, og det var sådan en lang, lang, dyb sø, som, ja, så jeg ikke kunne få fat på det. Og så har jeg testet nogle andre kameraer, men jeg synes stadig ikke, det er samme niveau, som GoPro er. Jeg gad ikke have 8'eren, jeg gad ikke have 9'eren, og så tænkte jeg, nu venter jeg til 10'eren, og så køber jeg den. Og så kom den. Uanset hvad skulle jeg have haft det, også fordi, at jamen, forhåbentlig snart, så kan vi komme ud og rejse, og så giver det rigtig, rigtig god mening at have det her kamera her. Man har næsten ikke lyst til at ødelægge den her sindssygt lækre indpakning. Det er altså bare guf. Og det er en nydelse for mig. Nå, lad os kigge på det. Sygt fedt, det kommer i sådan en briefcase her. Det har jeg ikke set før. Jeg har haft sådan noget fra GoPro Hero 3 kom ud, og så op til 7'erne har jeg haft alle sammen, mener jeg. Så jeg har haft rigtig mange. Nå, er vi klar her? Ha! Anti-climax. Nej! Her ligger det altså. Hold nu kæft, et svin. Luksus, mand. Det er virkelig nice at have et ordentligt actionkamera, som man bare lige kan tage frem. Super, super lækkert, og det er altså et rigtig, rigtig powerful kamera. Som sagt, det er deres 10. model. Det kan filme i 5,3K i 60 fps, og så kan det skyde i 4K 120 fps, kan klare 10 meter, og så har det 23 megapixels, så det er relativt powerful og total overkill. Jeg kunne måske godt overveje, at hvis man købte det der mikrofontilbehør, som følger med, jamen så kunne det være, at jeg skulle vlogge på det også, fordi det er jo super altid lækkert. Og så har vi batteriet her, det er jo bare de her standard nogen, der er ikke så meget der. Men her har vi altså kameraet. Nyt, som jeg ikke har prøvet før, det er, at den har sådan en frontskærm, super super lækkert. Og her har vi bagsiden, der er ikke så meget her. Nu tænker jeg, at jeg lige får sat det op. Jeg følger selvfølgelig også de typiske mounting plates og sådan noget der, og så har man lige en sådan lille taske til alle sine ting bagefter. Det er godt tænkt, GoPro. Godt lavet. Jeg tænker, jeg vil få ladt det op, så tænker jeg bare, at vi skal komme i gang med videoen, for der skal ske en masse grinerende ting. Godmorgen, folkens. Velkommen til endnu en dag. Klokken er lige nu 6:15, og det er tidligt, det er mørkt. Der ser nogle ting her. Skal du ud og rejse, Fut Hans? I fucking wish. Jeg skal bare til Jylland. 2 dage har jeg noget forskelligt shoot og møde og alt sådan noget i Jylland, så jeg tager faktisk en overnatning. Det glæder mig rigtig meget til. Jeg har booket et nice hotel, som vi skal teste, kigge på og sådan noget der. Vi skal teste min nye kamera også, så det bliver rigtig fedt. Men jeg vil faktisk komme ind i min bil nu. Vi starter i Kolding, hvor jeg har nogle forskellige bodyshoots og sådan noget der. Faktisk i både Kolding, og hvis jeg kan nå det, så også Esbjerg og sådan noget der. Så det bliver mega nice, men nu vil jeg komme ind i bilen og så få kørt nogle kilometer. Så er jeg sgu kommet til smukke Kolding, og vejret er simpelthen perfekt. Og jeg er i gang med at skyde nogle boliger, de er faktisk her om bag mig. Det er super, super lækkert. Det er stille og roligt. Det er nogle mega nemme opgaver, og de er sygt hyggelige, fordi jeg bare skal være mig selv. Det har jeg sagt før. I ved, jeg elsker de her opgaver her. Der skal både skydes nogle HDR-billeder, og så skal der skydes lidt med drone, både video og foto. Og jeg har sådan noget 12-15 lokationer i dag, hvis jeg kan nå det. Jeg når dem, jeg når. Så det er mega nice. Men jeg tror egentlig bare, jeg vil komme i gang med at skyde den bolig her, lige om bag mig. Så det bliver fedt. Det er lækkert. Vejret er skønt. Det er pissekoldt. Hej, kan jeg bede om en double cheese? Ja, som menu? Nej, bare burger. Ja.
Og så skal jeg også bede om 3 snackburger. Ja. Og der må godt komme ost i alle 3. Ja. Og så skal jeg bede om en Pepsi Max. Det er tid til noget frokost her. Og vi får lidt snackburger. De er sygt lækre. Og så sådan en brioche. Jeg ved ikke, hvordan det skal udtales. Brioche. Brioche-bolle, tror jeg, det skal udtales. Med ost og sygt lækker dressing og sådan en af de her lækre boller her. Sindssygt god. Altså virkelig lækker. Kan vi lige prøve at smage den her? Sindssygt lækkert. Jeg holder lige her og er faktisk færdig på Shubi Kolding. Og nu skal jeg videre til Esbjerg. Mm. Det skulle lige være, at man har trængt til, når jeg har fået tidlig morgenmad. Jeg har lavet morgenmad kl. 6, tror jeg. Klokken 1, så jeg er hungry. Halløj så folkens. Nu tester jeg lige det nye GoPro her. Første gang nogensinde, jeg vlogger på det. Håber, det er en god nok vinkel. Jeg aner ikke, hvad I kan se. Der er den her lille frontskærm, men sådan, den giver ikke sådan det fulde billede af, hvad man kan se. Men det er jo egentlig bare for at teste lyden, hvordan den er. Og billedet og sådan noget, der er det stabilt, er det lækkert. Jeg er faktisk færdig i Esbjerg nu. Og er faktisk på vej hen til mit hotel. Fordi jeg skulle booke farligt fint hotel, fordi i morgen der skal jeg være i Aarhus til noget møde og lidt ballade og sådan noget. Jeg vil faktisk egentlig gerne have været på det her Marseille, som vi også var på sidste gang. Men i og med at jeg havde sådan noget 3 dages varsel i forhold til book af hotel, så havde det desværre ikke nogen ledige værelser. Men jeg tror faktisk, vi skal hen et sted, som er måske vildere. Det ved jeg ikke. Det er et sted i Vejle. Som skulle være 4 stjerner med pool og alt muligt lækkert noget. Det skulle være ret nice og sådan ud til vandet og sådan noget der. Jeg tror også, jeg har bestilt med havudsigt og sådan noget. Skide smart. Så shit! Der er jeg altså på vej hen nu. Jeg er meget, meget spændt. Og jeg tænker bare, at vi skal komme derhen af jo. Munkebjerg, mener det hedder. Sagen spændende ud. Jeg synes faktisk, det minder en lille smule om Marseilles. Nå, lad os se her. Hvor fanden. 155, det tror jeg sgu da ikke engang er her. Nej, hvor lækkert. Velkommen til, folkens. Skal I lige have en lille hurtig room tours. Her har vi altså toilettet. Og der er mig. Udmærket bad. Ikke. Jeg har faktisk håbet, det har været lidt vildere faktisk, når man har betalt 1300 kroner for en nat. Her har vi lidt skabsplads. Lækkert. Her har vi 2 senge. Og så tv, bord. Sidder og arbejder lidt. Lounge area herover. Og så er der den helt dyre havudsigt. Jeg tror, jeg betalte sådan noget 150 kroner bare for at få det der en lille smule havudsigt. Der er ikke engang nogen balcony. Jeg har faktisk forventet en lille smule mere, må jeg sige, indtil videre. Det kan selvfølgelig være, at det bliver vildere lidt senere her, når vi skal måske ned og lave lidt ballade. Men jeg har faktisk troet, det har været lidt vildere, men igen, så bruger de også selvfølgelig deres allerbedste værelser på, når de tager billeder til bookingstederne og sådan noget der. Men det er ganske fint, det må jeg sige. Det er super, super lækkert, men nu vil jeg lige slappe af lidt, og lige måske gå lidt rundt på hotellet og finde ud af, hvad der er, og så... Så skal vi ned og lave lidt ballade. Okay, folkens. Skal I lige se, hvad jeg har fundet her? Pool. Og spa. Nej. Hvor bliver det vildt. Nej, hvor ser den lækker ud af en pool. Det er seriøst lækkert. Og sådan, der er ikke nogen med det. Nu vil jeg lige ud og tage en skylder lige og gøre mig lækker, og så skal vi da lige prøve at... Hop i. Hold kæft. Folkens, hvor er det lækkert. Hvis jeg ikke ved, hvad det her er, folkens, så ved jeg det ikke. Efter legende. Sådan syg chill og sådan syg fedt med lys og alt sådan noget. Syg bad. Skulle man lige teste den nye GoPro?
Nej, hvor er det simpelthen bare lækkert, altså. Det er også lige første test her, fordi GoPro og vand plejer lige at være godt, når det er med mikrofonen og sådan noget her. Så jeg håber, I kan høre mig. Det er simpelthen fantastisk. Altså, det er faktisk en af de bedre hoteller her i Danmark, jeg har været på. Jeg vil sige, det poolmæssigt slår det også det der Marcellus der. Lokationsmæssigt også, jeg tror, man kan få nogle sindssyge værelser. Men det er ikke noget, jeg gad at betale for. Skriv eventuelt en kommentar, hvis I vil have sådan en serie, miniserie eller noget, hvor jeg tester nogle forskellige hoteller og sådan noget. Jeg vil også gerne op til Nordjylland, der er det der Hotel Viking der og alt muligt. Det går sygt gældende. Men nu tror jeg bare, at jeg vil afslappe, måske også lige komme op i spag og sådan noget, og bare hygge mig afslappe. Det har været en meget lang dag indtil videre, så vi ses senere. Oh shit! Hold nu kæft, hvor Vejle behandler mig godt. Er du sindssygt, hvor er det vildt? Ej, hvad ser du vildt ud, Jim? Ej, hvor er det vildt, mand. Det er fandme luksus, det her sindssygt perfekt temperatur. Boblebad, mand. Det er fuldstændig sindssygt, det her. Sygt nice, og der er ingen hold. Der var lige et enkelt par her lige før, men det gik igen efter 20 minutter. Jeg tror, jeg har været her i sådan noget en time nu. Jeg skulle blive her forever. Nej, hvor var det lækkert. Det må jeg sgu sige. Det må jeg nok sige. Super, super nice. Nu, der tror jeg, jeg vil slappe lidt af. Måske bestille lidt room service lækkert. Jeg ved ikke om, hvad de har. Og så vil jeg bare slappe af og max hygge på det her nice hotel resten af aftenen. Det glæder mig til. Okay, folkens. Så er der sgu kommet room service. Prøv lige at se her. Farlig fint. Er der sindssygt, det er lækkert. Det er sådan noget lækker smørbrød her med alt muligt. Det havde jeg faktisk lige lyst til, at det havde det. Det er sådan meget fint, og jeg har ikke bestilt det, men jeg har også fået sådan et lille bed øl. Selvom jeg ikke rigtig drikker øl, og det er desværre ikke max. Det er for dårligt, men en zero puppies. Nu tror jeg faktisk, jeg vil se retfærdighedsrundet. Den har jeg faktisk set en gang før, men jeg vil gerne se den igen, fordi at jo flere gange man ser ting, jo sådan mere, nu mere ser man også de små ting, som ligesom giver et bedre billede af hele filmen, kontra når man ser den første gang, der fanger man ikke det hele. Så det vil jeg gøre nu, så glæder jeg mig sindssygt meget til. Det bliver mega nice.